Hej alle sammen og velkommen til Morgenhold. I dag har vi Escher med, vi har Cat Grills med, og vi har selvfølgelig mig med. Og i dag skal vi ud og finde Pisco-sæben! I har nok ikke set mig, men pisco-sæben lever i sådan nogle træer. Pisco-sæbe har været her. Det bliver mørkt. Vi må nok stå lejr. Vi har lejrebål her mellem stammer og træer. Ja, det er dag nummer 2 i dag, og vi har slet ikke fundet mad hele dagen, og vi skal ud og jagte noget mad nu. Nej, du skal... Du kunne desværre ikke finde noget mad, og jeg er rigtig sulten. Hvad satan? Pisco-sæben har været her. For helvede. Det er lort. Det smager ikke godt. Fuck, jeg skal pisse. Det skal jeg også. Vi har fundet et spor. Vi skal over verdens største vandhul. Kan det lade sig gøre? Nej, det tror jeg ikke. Okay, dreng, jeg skal over pisse nu. Hvad? Der er den! Der er den! Den slår væk igen, men vi kan stadigvæk høre den. Den er her stadigvæk. Der er den! Der var lort på den her. Vi har set den, men vi har ikke fanget den endnu. Det sker nu. Det er 5. dag i det, og vi er stadig på jagt. Flot på fingrene. Vi har den. Vi har den, drenger. Jeg har fundet det. Min finger lige. Blok der afføring. Det er jo væk. Tak fordi I gad os så med i dag. Husk at like og subscribe. Det vil betyde rigtig meget for os.